Yes, jeg har om potentiel energi, som ses her, og jeg vil så lave en kort gennemgang af den her potentielle energi. Ja, og så det første, vi starter med, det er ligesom, jeg vil starte lige på hårdt ud, så vi starter sådan set bare med, hvad der vil ske, hvordan tyngdekraften er tyngdekraftens arbejde af potentiel energi, hvis det er et lodret kast nedad. Så er formlen altså tyngdereduktion er lige med F tyngde gange S, og S i det her tilfælde er strækningen, som ses her, og det er så lige med F tyngde gange H, og F tyngde, det er den her, det er bolden, og H, det er så højden. Og alt det her, det vil så ende ud med at give M gange G gange H, hvor M er massen af bolden, G er jordens tyngdereduktion, som altid er på 9,82 Newton, og H altså er højden, og det er jo så afhængig af, hvor bolden bliver sluppet fra. Så hvis det er et lodret kast, så kommer tyngdekraftens arbejde altså til at se således ud. A tyngde er lige med M gange G gange H. Hvis det derimod er et skråt kast, eller en skrås flise, eller hvad man nu vil kalde det, så vil det ende ud i den samme formel, men den måde vi ender med at det giver M gange G gange H, det er lidt anderledes. For her ser vi bolden, og her ser vi den strækningen S ned ad den her skråbakke, og her ser vi så højden. Så højden er det samme som det lodrette kast, men strækningen er, længere. Vi ser altså her, at A tyngde er lige med F tyngde gange strækningen gange vinklen til den her, den her skrå slise nedad. Og det er så lige med F tyngde gange strækningen, hvor det er gange højden over strækningen. Og alt det her, det er så lige med F tyngde gange højden, og så til sidst så ender det ud i med at give massen gange jordens tyngdereduktion, som igen er 9,82 Newton gange højden. Så det ender ud i den samme formel, og det som jeg har skrevet her, det er fordi, at tyngdekraftens arbejde er afhængig af H. Så hvis højden er det samme på den skrå slise, eller det skrå kast, eller når det skrå slise, skal det være præcis en skrå slise, og det lodrette fald, så ender man altså ud i den samme formel, og får derved også det samme resultat. Så man kan godt konkludere, at den grå slise ligesom er lig med det lodrette fald. Ja. Yes. Se her. Når legemets den måde man rammer den potentielle energi ud, når legemet er i luften, det er ved, som jeg har sagt, som den form jeg har nævnt et par gange, det er altså ligesom det der med, det er potentiel energi er lige med M gange G gange H. Og når legemet ligesom er i luften, så er det den måde man finder ud af det på. Men når legemet så har ramt jorden, så vil det så omdanne sig til kinetisk energi. Yes, så det er ligesom sådan det yderste. Men når man ligesom angiver en potentiel energi af et legeme, der skal man altid sådan samtidig angive et nulpunkt, fordi som enten kan være jordoverfladen eller hvilket som helst andet, om det er et bordhøjde eller det ene eller det andet. Så det er ligesom den måde man finder den potentielle energi. Yes.